Så nu er der ikke noget pres på, Arthur? Så er det bare noget video på det. Du skal ikke tænke på, at det bliver for hele verden at se. Jeg tror, den bliver fed herude. Vi laver den herude. Så filmer vi det. Sådan der. Det er altså vores kommende sponsor. At den kører rundt. Fotokær. Selvfølgelig. Tro på det. Vi skal ud og optage go-kart. Ja. Det bliver vildt. Jeg tror, det er en god film, kommer lidt udefra. Den sidder bare i vejen. Sidder i vejen. Sidder i vejen. Sidder i vejen. Så er det også godt. Man kan også placere hernede. Der ser det fucking god. Ja, så svinger hele kameravinklen rundt. Ja. Det er Det er sindssygt. rigtig godt. Der er ikke meget for den. Du vil ikke have et skridt skud. Jamen her. Kommer Det er redigeringen bare- til at tage længere tid. Jeg skal bare lige have noget i klemme. Ja da! Hvorfor siger du ikke, når du laver sådan noget? Jeg laver ikke andet end det. Så laver du lige, slår du lige igen til dig. Nu stopper du kraftigt med Arthur. Jeg gider det ikke. Arthur. Jeg gider det ikke. Jeg har fået glemt det. Du skal lave den der, hvor din cykel kører fra dig, skat. Nej, det er ikke noget trick. Nej, men det ser fedt ud. Stadigvæk. Jesti, det er det, I har jo ikke spurgt, om vi kan meget. Vi kan jo meget. I skal bare gøre, hvad I kan. Tag det hele. Nu tager du det. Lille barn juleaften. Det var det, du holdt fast den der. Arthur, det er damen. Og hun er fra Rusland, så Ja. hun kan ikke forstå dansk. Nej, men jeg snakker også engelsk. Nej, det tænker er jeg. snart russisk. Skinny derinde. Hvad? Lidt skuffet over det. Prøv at se vejret, altså. Det, Det er da lige meget, vi kan lægge tæt til med eller andet. Say cheese. Nå. From Russia with love. Det er hvor det var fedt. Og ja, nu skal vi lige have kamera til det. 1, 2, 3. Nej, der står 2 der. Jeg kunne ikke. De der nærbørn, de har flyttet det. Skulle ikke tage skilt i stedet for? Arthur, det er din plads. Og hold det skilt der. Hvorfor tage et lille kamera, når man kan tage et stort kamera? 60 birthday.